Det er den 13. august, og skoleferien er forbi. Eleverne er mødt til en helt ny skole. Den nye skolereform skal stå sin prøve, hvilket betyder flere timer og mere bevægelse. Lærerne er for længst mødt for at planlægge undervisningen, som nu skal foregå på skolen fra 8 til 16. Men én ting er ikke nyt, nemlig fællessamlingen første skoledag, hvor de nye elever og lærere skal præsenteres. Allerførst skal flaget hejses. Godmorgen alle sammen. Velkommen i skole. Dejligt at se, at vi er mødt så friske frem. Vi har alle sammen haft en dejlig, lang og varm sommerferie. Jeg skal lige sikre mig, at I nu også er mødt i skole alle sammen. Hvor har vi alle heldagsafdelingens elever? Må vi høre jer? Derovre. Velkommen. Så skal jeg høre, hvor har vi 9. årgang i grundskolen? Helt deroppe. Ja. 8. årgang, er de også kommet? Ja. Jeg kan næsten ikke høre jer. Må jeg høre 7. årgang så? Ah, det bliver bedre. Kan jeg høre 6. årgang? Se, det kan vi bruge til noget. 5. årgang? Yes, det bliver bedre og bedre. 4. årgang? Ja! Og 3. årgang, det er jo Alperne... Nej, det er Kaukasus og Pyrenæerne. Hvor er I? Ja. Hvor har vi Taurus og Ural? Yes! Alperne, Himalaya og Karpaterne. Ja! Meget, meget flot. Alle er mødt. Så er vi klar til at synge flaget op. Vi skal starte med at synge i øst, hvis stiger solen op. For hvem dagen i dag er helt særlig. Og det er jo først og fremmest alle de nye, der er startet i skolen, af vores nye elever. Vi har jo 13 elever, der er starter i Alperne i dag. Og de står helt heroppe foran. Skal vi lige give dem en hånd? Velkommen også særligt til jer. Tak. Vi har også nogle nye elever, der starter i heldagsafdelingen. De er lige over hos dem selv et øjeblik, til de bliver vant til at være i skolen. Men dem ser vi jo også inde så inde. Men der er flere, der starter i dag. Der er en hel masse voksne, som starter i dag. Og vi skal lige se jer heroppe, alle de her voksne, der nu starter i dag. Vi har Karina på at komme herop, og vi har Marie. Og vi har Kim, og vi har Trille. Ja. Og de er i indskolingen, så har vi på mellemtrinnet, der har vi Silke. Er hun mødt?
har vi... Ja, hun kommer. Og vi har Jeppe. Den er også på vej. Og i overbygningen, der har vi Jesper. Og så skal jeg lige høre, vi har også et par nye i heldagsafdelingen. Vi har Jakob. Og vi har Bo. Er du her også? Han er over ved de små. Men giv dem lige en stor hånd. Det er de nye voksne. Så lige en ting mere. Thomas og Pia og jeg, vi har brug for en mere til at hjælpe os i ledelsen. Og derfor har vi spurgt Søren, om han vil være leder over i indskoling og mellemtrinen det her år. Rejs dig lige op, Søren. Så velkommen til det job også. Det var mange gode nyheder. Der er nogle voksne, som har glædet sig rigtig meget til at starte her. Og alle de andre voksne har glædet sig rigtig meget til at hilse på jer igen. De voksne har som sædvanligt tænkt rigtig meget over, hvad vi skal lave det her skoleår. Coop Skole har gennem flere år forberedt den nye skolereform. Hvad er nu alt det her for noget med den her nye skole, som man skal lave alle steder? Men det, der er det vigtige, det er alle jer, der har været her sidste år og forrige år, og helt sat de sidste par år. I skal lige huske, I har været med til at lave den nye skole, som starter alle steder i hele landet. Vi har tyvstartet lidt på Coop Skole de sidste par år. Så alt det gode, I nu har lavet rundt omkring, hvad enten det er i indskole, i mellemtrin, overbygning eller hele dag, så er det det, der er blevet til den hverdag, som man skal have alle steder i landet. Det kunne vi godt lige tage at være lidt stolte af her på Coop Skole. Tak skal I have for det i hvert fald. Og tak fordi I øvrigt, ja, klapper jer selv, det er i orden. I er skrappe herude. Så har I også i hvert fald en hel del af jer husket, hvad jeg sagde til jer inden ferien, og passe godt på skolen i sommerferien, for den har haft det rigtig, rigtig godt. Ikke nogen uheld, ikke nogen ødelæggelser, bare klar til at tage imod jer. Og så skal vi til at runde af, for jeg kan se, at nogen står og fryser. Husk, at inden så længe, så skal vi alle sammen i gang med at tænke musical. Det bliver rigtig spændende. Velkommen i skole, og nu synger vi, du er ikke alene. Når du tager afsted, efter de voksne. Det er jo alle kammeraterne. Og så gik eleverne og lærerne til klasserne. Et nyt skoleår med længere skoledage.